drømte om lykken, når ønsket kun er være til behag. Men det liv, som han lovede, er ikke det, hun lever i dag. Men hun dager aldrig over de mange skøre ting, som han har gjort, nej. Der er altid smil og varm mad, om han er nok så stor en lort. Hun er en godhjertet kvinde, som kan lide en munter mand. Hun har aldrig forstået ham, men hun gør det bedste hun kan. Den ene dag er som den anden, men hun har aldrig klaget til sin mand. Nej, hun har alt hvad hun ønsker, det siger i hver tilfælde han. Han gør som han lyster, og altid kun i gode venners lag. Hallo, det er mig skat, jeg kommer sent hjem i dag. Hun sidder med sit tv, sin portvin og den uspiste mad. Men når han kommer hen ad morgen, så gør hun klar til hans bad. Hun er en godhjertet kvinde, som kan lide en munter mand. Hun har aldrig forstået ham, men hun gør det bedste hun kan. Den ene dag er som den anden, men hun har aldrig klaget til sin mand. Nej, hun har alt hvad hun ønsker, det siger i hver tilfælde han. Hun lever mest af piller og skyller dem kun sjældent ned med vand. Men der skal ikke noget i vejen, hun har jo verdens bedste mand. Så det er da klart, han blev forvirret den dag, da hun havde taget gas. Og hun skrev, der står varm mad på den sædvanlige plads. Hun var en godhjertet kvinde, som kunne lide en munter mand. Det sagde præsten ved graven, og alles øjne stod i vand. Den ene dag var som den anden, men hun har aldrig klaget til sin mand. Det sagde præsten ved graven, og alles øjne stod i vand. Det sagde præsten ved graven, men han er også kun en mand.